se, hvad der står der med højre øje herfra. Det er skidt. Man kan aldrig få sådan voldsomt for høj styrke, for lav styrke. Jeg bruger min højre øje, der bruger jeg 0,75 styrke, og i min venstre, der bruger jeg 0,50 styrke. Men for at jeg ikke skal huske på, hvilke øje jeg skal bruge hvad i, så bruger jeg bare 0,75 på mit venstre øje også. Så det betyder ikke noget, at der er mere styrke i normalt, det er der brug for. Godt altså. Lad os se. Ej, kør nu. Mester, du skal ikke skætte, når du er herinde. Skal vi gå igen? Få en frise stemme hernede. Ja. Jeg vil slet ikke tage det seriøst.